Hallo alle sammen, og velkommen til den her hårde video her. Nu klikker lige lukke døren her. Sådan der. Velkommen til. Jeg skulle lige lukke døren. Så. Yes. Nu skal vi lave en hård video. Der er købt cola. Og sådan der. I skal lige have noget. Det er lidt bedre, tror jeg. Købte vi en cheddarost. Fordi jeg har allerede en cheddarost, så jeg behøver ikke købe en mere. Kan vi have noget sovs til og bagepapir, to hamburgryg har jeg købt, en agurk og kartofler, nogle friske kartofler, og selvfølgelig nachos. Og nachos. Og cola. Og nogle pølser har jeg købt. Ja, det er en tilbud. Og tomatsuppe. Let's go. Og en mere suppe. Asparges. Ja. Og hvad er det her? Nå jo, affaldsposer til affald. Og der er den her endnu. Der er en stor omgang her. Noget hvidt, eller noget hvidt. Hvad er det? Korn, hvad hedder sådan noget? Ja. Sådan noget sund brød. Okay, jeg kan huske, hvad det hedder. Typisk. Cola igen. Jeg har købt 1, 2, 3, 4, 5. 5 colaer. Så yes. Og hamburgryg. Igen. Det bliver jo 2 af. Så skal vi tage dem her. Marmelade. Fordi den store, der kostede 30 eller 40 kroner. Og det de kostede 10. Så jeg sparte lige 20. Eller ja. Jeg sparte lige nogle par monies der. Og gulerødder og en mere affaldspose og en mere af de her deep charcoal her til nachos. Så ja, så lige af med det her. Skulle lige af med det. Og det blev at betale bliver 354 kroner. Så det er jo fint nu. Det er jo fint nok. Det er sgu fint nok, guys. Så ja, I kan lige se, hvad jeg købte her. Jeg roder lige lidt, men købte jeg to spar eller to supper her. Og sådan lidt. Så ja, yeah, guys. Det var bare alt for den her video her. Jeg håber, I kunne lide den, og husk at like og subscribe. Og så vil jeg egentlig meget sige tak for, at I smed. Jeg tror ikke, der kommer flere videoer i dag, men ved at skulle aldrig med mig. Jeg er ligesom bare, jeg kan bare lave videoer, når jeg har lyst alligevel, og så videre, ja. Så ja, det kan være, der kommer nogle videoer om natten og sådan noget, måske på et tidspunkt, hvis det er, at jeg ikke lige kan sove, og jeg lige bliver sulten, og så laver jeg lige en natmad-video. Det kan da også komme fremtiden. Men ja. Jeg har taget det som med. Og jeg skal lige smide den der pose over ud. Men tak fordi I så med, guys. I må have det godt. Vi ses. Hej.